Water Shipping tilbyder alle former for lagerløsninger til både store og små kunder. Vi kan varetage både din varemodtagelse, din ordrehåndtering og din endelige transport ud til slutbrugeren. En løsning, hvor vi allerede har lavet den første del af integrationen, det vil sige omkostningerne ved at lave en eventuel integration mellem en webshop og Blue Water system, er ikke særlig stor, fordi grundpillerne allerede er støbt. Vi har mulighed for at integrere dit ERP eller webshop direkte ind til Blue Waters lagersystem, så du sikrer, at ordren ryger direkte gennem Blue Water med mindst manuel håndtering. Vi tilbyder opbevaring og transport af både pakke, hele paller og overdimensionelt gods. Vi kan tilbyde lot og batchstyring. Vi kan tilbyde first in, first out. First in, first out sikrer du, at dine produkter, der først er ankommet, også bliver solgt først. Det vil sige, har du produkter, der er med udløbsdato på eksempelvis, sikrer du, at de produkter, der er ældst, bliver solgt først eller sendt ud først. Det største fordel ved at vælge Blue Waters lagerløsning er, at det er nemt at integrere og nemt at betjene. Vi tilbyder en rigtig god kundeservice med en direkte kontakt til den pågældende lagermand, og du kan tilgå det uanset, hvor du er i verden. Det vil sige, uanset om du sidder derhjemme, på kontoret, eller for den sags skyld sidder på en solstol nede i Spanien, så kan du altid se, hvad du har på lager, hvorfor når du der er sendt, og så vil vi se, at din kunde er bedst muligt. Du skal bare sørge for at udvikle din forretning, så sørger vi for alt, der handler om transport og lager.